Danmark står over for store udfordringer med klima, sundhed og velfærd. Der skal findes gode løsninger, og det kræver stor indsigt i naturvidenskab. Og ikke bare indsigt, også kompetencer. Derfor er Naturfagsakademiet blevet sat i verden. Det er et nationalt program, der løber over 7 år. Nu er programmet nået halvvejs, og deltagerne samles fra hele landet i Kolding for at foretage en midtvejsstatus. Det vigtigste resultat er, at vi er kommet i gang med det her store projekt og har fået etableret strategier og alt muligt andet. Og så synes jeg, at vi er kommet rigtig godt i gang med læreruddannelsesindsatsen. Læreruddannerne og vores studerende er jo en rigtig vigtig del af det her med at få naturvidenskabelig viden og naturdidaktisk viden ud af skolen. Så det er der, vi er kommet længst, men det er også, jeg er glad for, at vi er kommet godt i gang der. God formiddag. Nu starter programmet. Naturfagsakademiet har til formål at styrke naturfagsundervisningen i grundskolen. Projektets første halvdel er igennem 1,5 år blevet evalueret af konsulentfirmaet Rambøll. NAFA er jo et omfattende program med meget ambitiøse målsætninger. Og på nuværende tidspunkt, så ser vi, at programmet er kommet rigtig godt fra land. Og der er tegn på målopfyldelse eller indfrielse af mange af de målsætninger, som er opstillet fra programmets start. Og det er jo sådan set rigtig positivt givet, at vi kun er midtvejs i programperioden, og at vi også stadigvæk har til gode at se resultaterne af det fulde arbejde i NAFA. Hvad har overrasket dig mest? Jamen, jeg tror, det, der har overrasket mig mest, det er faktisk, hvor stor en opgave det er at lykkes med de her målsætninger, og hvor mange mål, der også er indlagt i programmet. Og derfor også, hvor svært det kan være at lykkes med at få skabt de der sammenhæng på tværs af alle de mål. Og jeg har Line med, som er konsulent i Rambøll, og vi har fornøjelsen af at præsentere resultaterne for midtvejsevalueringen af NAFA. Et af de hovedresultater, vi har valgt at fremhæve her, det er, at der er etableret en lokal professionel læringsselskab. Jeg har tit omtalt det som et startup, og nu hvor jeg har læst rapporten, så kan jeg faktisk se, at det ikke kun ét startup, det er faktisk 3 startups. Altså vi har jo de her 3 indsatsområder, og de hver især har været som på en måde arbejdet som startup-virksomheder. Og når jeg ser på, hvad vi har opnået, så vi har jo brugt rigtig meget tid på at få procedurer på plads og alt muligt andet. Og jeg er da rigtig glad for, at der så står, at til trods for den store kompleksitet, så ser det faktisk ud til, at programmet er i rigtig god gænge. Jeg tror, man bliver nødt til at være så ambitiøs, hvis man bliver nødt til at virke. Altså den ambition, NAFA har sat sig på det naturvidenskabelige område, er jo noget, vi bøvler med på alle områder. Altså at få forskningsviden til at fungere ude i vores uddannelser og helt derude i skolen, hvor den skal ud og påvirke elever. Så det er jo ambitiøst, men det er ikke for ambitiøst. Man skal ikke bevæge sig meget rundt på konferencen, før man får en fornemmelse af, hvor mange facetter projektet indeholder. I diskussionerne er der masser af forslag. Der er jo mange frihedsgrader i, hvordan vi diskuterer det. Vi kan også splitte os op i 2 grupper. Vi kan også lave sådan en plenumdiskussion her omkring. Men jeg synes, det der nøgleord, det er det samskabende. For arrangørerne handler det om at få samlet så mange gode, erfaringsbaserede forslag som muligt til projektets anden halvdel. Altså de sidste 3,5 år, der starter efter konferencen. Dem her kan man begynde at skrive noget på. Og hvis det er noget, der retter sig til skoleindsatsen, så lægger man den op. Så lægger man det her postkort her op på den, der hedder skoleindsats. Hvis det er noget, der vedrører alle 3, altså på tværs, så er der en, der hedder programmet som helhed, ikke også? Naturfagsakademiet består af 3 ben. Læreruddannelsen, grundskolen og forskningen. Målet inden for læreruddannelsen er, at undervisningen skal blive bedre ved systematisk at tage afsat i både naturvidenskabelig og fagdidaktisk viden og i aktuelle praksiserfaringer. For at gennemføre det
er der oprettet professionelle læringsfællesskaber, de såkaldte PLF'er, blandt læreruddannerne, både på de enkelte professionshøjskoler og nationalt. Der er etableret nogle professionelle læringsfællesskaber lokalt på de enkelte professionshøjskoler, som af de læreruddannere, der deltager i dem, også opleves at være velfungerende, som bidrager til, at de får styrket de faglige dialoger, de har omkring naturfagsundervisningen. Og det har jo afgørende betydning for, at vi faktisk kan udvikle vores egen undervisning. Ikke at kunne få lov til at dykke ned i et eller andet spørgsmål, som vi bliver opslugt af. Ja, og man siger, at vi arbejder tæt på vores egne kollegaer, så vi arbejder i lokale PLF'er, og der er det jo vores nære kollegaer, og så arbejder vi også i nationale PLF'er, hvor vi får lov til at samarbejde på tværs af udseende. Og begge dele kan noget. Men kongstanken i PLF'en er jo, at det er jo en arbejdsform, som jo kan leve videre efter NAFA. Så det er jo ligesom lære at udvikle praksis i fællesskab. Ja. Det er virkelig noget, som vi kan bruge fremadrettet også. Ja. Jo. Hvis I gerne vil diskutere det her med, altså vi kan jo se mega god fremskridt på det her med at arbejde som professionelle læringsfællesskaber på læreruddannelsen, og det næste skridt kunne være, hvordan det privatiserer vi, så det rent faktisk er noget, der kommer til at forandre undervisning på jeres uddannelser, så skal I gå ned til Jens. Og min sætning det er, at der er blevet stor integritet mellem museerne, og i dag det viser, at vi er godt på vej. Altså vi er jo i løbet af de her 3-4 år, det har stået på projektet, er vi jo kommet meget tættere på hinanden. Naturfagslærerne, jeg underviser i geografi, og vi kender hinanden på kryds og tværs, og det er rigtig fedt. Altså, her har vi jo de 6 UC'er, og så bare, der bliver en stor integritet mellem de forskellige miljøer på de forskellige professionshøjskoler. Det, der kan blive bedre, det er måske det her med så også at omsætte de styrkede faglige dialoger til sådan reelle forandringer af undervisningspraksis. Både ved at få fuldt systematisk op på de prøvehandlinger, man får gennemført, men også ved at gå ind og blive endnu bedre til at lukke hinanden ind i sin egen undervisningspraksis og blandt andet give feedback på kollegaers undervisning. Nu har vi jo været i gang i 3 år, og det, at vi har fået erfaring med at arbejde sammen, gør jo også, at vi godt kan få øje på ting, som vi også kan blive bedre til i forhold til at udvikle egen praksis. Hvad kunne det være? Jamen det kunne jo for eksempel være, at vi skal blive bedre til at vidensdele og sørge for, at det vi udvikler i de lokale PLF'er, at det får lov til at spredes, så det også får gavn fra andre kollegaer. Fordi det kan jo være en af de ting, som er udfordrende med at arbejde i PLF'er, at vi bliver meget optaget af vores egen praksis, men glemmer lidt, at det skal også have et liv ude for vores egen PLF. Ikke? Inden for læreruddannelsen, der ser vi for det første et potentiale i forhold til at få omsat de her faglige dialoger, man har i de professionelle læringsfællesskaber, til egentlig sådan grundlæggende forandringer af undervisningspraksis. Derudover så ser vi også et potentiale for i endnu højere grad at tage afsæt i de udfordringer, behov, der er ude i grundskolerne, når man vælger, hvad er det for nogle prøvehandlinger, vi vil sætte i gang i læreruddannelsen. Blandt andet med afsæt i de ting, der foregår i skoleindsatsen. Så det er jo ikke, hvordan får vi en mindre kompleks organisering? Fordi lige nu er vi næsten ved at udtænke en mere kompleks organisering, synes jeg. Ikke? Altså det er jo også, hvem er det, der skal tale sammen her ved kaffemaskinen? Ikke? Fordi det er også lidt det der, vi går til mange møder med hinanden, og der var det der citat med, der var mange ledere, og en leder af den gruppe, og en leder af den gruppe, og en undergruppe. Så hvordan er det, man egentlig får lavet nogle mindre komplekse fællesskaber? Naturfagsakademiets mål inden for forskningen er, at der skal udvikles viden om naturfagsdidaktik. Og sammen med naturvidenskabelig viden skal det føre til bedre undervisningspraksis.
Inden for forskningsindsatsen, der er en af vores hovedkonklusioner, at NAFA har været med til at skabe et styrket samarbejde og nogle styrkede relationer mellem forskere, der sidder på forskellige institutioner og som forsker i naturfagsdidaktik. Og det er det jo særligt, fordi at der er sådan skabt en formel samarbejdsflade med nogle krav og nogle forventninger om, at man samarbejder, men også at man får lejlighed til rent faktisk at mødes og arbejde sammen, og ikke bare tale sammen. Der har været mange ting, som er blevet sat i gang, men der har også været rigtig mange rigtig gode diskussioner, som vi ikke rigtig har haft mulighed for at tage i sådan et større fælles nationalt forum tidligere, synes jeg, og det har faktisk været enormt givetigt. Vi får lavet et godt fundament for også at bygge videre efter NAFA i forhold til et fælles forskningsfokus på national plan. Og så synes jeg, det er utrolig vigtigt også at sige, at det er en kort periode, vi har været i gang. Det er et kæmpe projekt med utrolig mange aktører, og det er at få opbygget sådan en infrastruktur og i det hele taget få nogle gode arbejdsgange og praksiser, og så stadigvæk også få eksekveret på nogle projekter. Der synes jeg, vi er nået langt i forhold til, at vi kun har været i gang i ganske få år. Inden for forskningsindsatsen, der ser vi et potentiale for at styrke fokuset på sådan det fælles formål, der er i det her forskningsfællesskab, og også et potentiale i at skabe endnu klarere roller i det samarbejde, der er omkring de her forskningsprojekter. Jeg synes i hvert fald, en af de tendenser, som er tydelige også, er, at især samspillet imellem CESE som forskningsgruppe og så læreruddannelsesdelen er rigtig god. Fordi at der er så mange læreruddannere, der kommer med i forskningsprojekter og måske ikke får formelle forskningskompetencer gennem PhD, og det er der nogle stykker, der gør, men får indsigt i, jamen, hvordan er det, vi laver forskning, og begynder at stille nogle andre spørgsmål til, jamen, hvordan er det egentlig, at vi laver projekter, hvordan er det, vi uddanner lærere, og hvordan er det, at praksis skal udvikle sig. Så jeg synes, der begynder at være nogle gode spor af, at det vokser det her. Blandt de kolleger, som jeg har på læreruddannelserne rundt omkring, kan jeg se en større nysgerrighed og en større glæde ved faktisk også at ikke bare at uddanne nye lærere, men faktisk også gå ud i praksisudviklingen og have en idé om, jamen, vi kan faktisk gøre en forskel ude i praksis også. Så derfor vil vi rigtig gerne have jer til at udfylde sådan et lille postkort, som de ligger rundt på bordene, ellers kan man komme op til mig og få det. I må udfylde så mange I vil. Altså jeg synes, en af de lavthængende frugter, der er, det er, at vi igangsætter en række PhD'er. De PhD'er, de skal samles i et netværk efterfølgende, fordi det går på tværs af hele sektoren. Om 20 år, så har vi nogle stærke forskningsmiljøer inden for det her område her, fordi de sidder rundt omkring på alle professionshøjskolerne. Det har man set fra i udlandet. Altså det er relativt billigt, alt andet lige, at uddanne de her mennesker her. Og når de har nogle år på bagen, dem som der trods alt er lidt unge, så får vi nogle rigtig stærke miljøer i et netværk, der kender hinanden. Jeg skriver, at jeg kunne godt drømme om, at de temaer, man rent faktisk vælger ude i praksis, at identificere som kompetenceudviklingstemaer for en naturfaglig undervisergruppe. Også de temaer, man i udgangspunkt gør sig nysgerrig forskningsmæssigt på. Og dermed, at man egentlig har en lidt større fusion mellem det, man beskæftiger sig med i efteruddannelsesindsatsen, og det, man beskæftiger sig med i forskningsindsatsen. Kort fortalt. Naturfagsakademiets mål inden for skoleindsatsen er, at naturfagslærerne ude på skolerne skal have et kompetenceløft. Det skal der udvikles nye modeller for, og modellerne skal kunne skaleres. En af vores hovedkonklusioner inden for skoleindsatsen er, at de kommuner og de skoler, der har deltaget i et kompetenceforløb, jamen de oplever i høj grad, at de her forløb tager afsæt i deres ønsker og deres lokale behov. Og det tilskriver de i høj grad det, at forløbet er blevet til i sådan en sammenskabende proces, hvor de sammen med undervisere og konsulenter fra professionshøjskolerne er med til at forme både indholdet i og formen for kompetenceudviklingen. Jeg synes, det, der har fungeret bedst, har nok været, at vi har haft lærerne med til at lave de her designs. At vi har haft nogle workshops, hvor lærerne har budt ind på, hvad det er, de har brug for at styrke deres undervisning ude på skolerne.
Jeg tænker på, hvis jeg taler på vegne af alle os i skoleudviklingsgruppen, at det har været ret angstprovokerende og været noget af en rejse, vi har været på sammen. Altså, og det har også krævet hvad kan man sige, vores små boksekampe om, hvad vi mener er gode kompetenceudviklingsformater, og hvad er mindre gode, og sådan noget, og hvad vi kan stå på mål for. Og så tænker jeg også en anden ting, jeg synes, der har været svært i det her projekt, eller udfordrende, det er, når man så går ud til en kommune eller nogle skoler og skal tale med dem, jamen hvad er det så, I kan tilbyde? Så har vi ligesom været der, jamen vi har ikke sådan en hyldevare, som Brian siger, vi kan tage ned og så sige, det er det her, I kan få, men hvad kunne I godt tænke jer? Og det har været sådan en anderledes måde at tilgå kompetenceudvikling på. Jeg tror også, det har givet det et større ejerskab, også ved at læreren får mere kontrol over sin egen undervisning. Og når vi spørger ind til, hvad det er, de har brug for, jamen så er det det, der trykker det ud i dagligdagen. Så jeg håber da også, at det her betyder noget for, at dagligdagen den kommer til at glide lidt lettere derude. Inden for skoleindsatsen, så finder vi ikke tegn på, at skoleindsatsen informeres og kvalificeres af det arbejde, der foregår i de 2 øvrige indsatser i det omfang, som har været intentionen. Og sådan set også på samme måde, at den viden, der genereres i skoleindsatsen, ikke føder systematisk ind i de 2 øvrige indsatser, som man har ønsket. Det største udviklingspotentiale, som midtvejsevalueringen peger på, det handler om at få skabt et endnu større sammenspil, forstået som stærkere sammenhæng og et større vidensflow på tværs af de her 3 indsatsspor. Man lykkes med rigtig meget ned i de enkelte indsatser, men nu har man behov for at se endnu mere på, hvordan kan vi få skabt nogle stærkere koblinger mellem det arbejde, der foregår på de 3 indsatser. Jeg har skrevet, skolechefen, han siger her i 26, vi var med, det var godt. Fordi det er jo det vigtigste. Skolechefen er den allervigtigste aktør i alt det her. Hvad er de vigtigste erfaringer, I vil tage med? Jeg tror, de vigtigste erfaringer er, at viden ikke formidler sig selv, og viden ikke deles af sig selv. Jeg tror, noget af det, vi bøvler med, er jo noget med at få de her forskellige indsatser til at arbejde sammen. Og det sker ikke af sig selv. Det skal ikke være personbåret. Så vi skal have bygget nogle mekanismer, der gør det rigtig godt. Så det synes jeg er den vigtigste erfaring. Og det har jo hele tiden været en ambition, at det vi laver på læreruddannelsen, det vi laver i forskningsindsatsen, og det vi laver ude i skolerne, at det skal hænge sammen og befrugte hinanden. Men det er rigtig svært både at komme i gang med sin egen indsats og få det til at fungere godt, og være i godt flow med de andre. Så jeg tror, at den vigtigste erfaring er, at vi skal have mere fokus på det, og vi måske skal prøve at lave nogle projekter, hvor vi ikke arbejder i hver vores silo, men arbejder sammen. Så nu har vi været ude og prøvet det her med at lave de workshops og spørge lærerne efter, hvad er det, I godt kunne tænke jer? Men måske inspirere dem lidt med at have lidt mere med fra, hvad der sker i PLF'erne på læreruddannelsen, den forskning, der sker der, den udvikling, der er. Og så fortælle dem noget om, det her det er også noget, som man kan tilbyde, der er helt nyt, som I ikke har set før. Nu skal vi have justeret programmet sådan, at vi har en fælles strategi, at man kan se, at vi samlet set går det rigtige sted hen. Så vi skal tænke meget mere samskabende i forhold til nogle af vores aktiviteter. Der er nogle steder, at vi kan se, at der bliver skabt viden, som faktisk ikke bliver brugt andre steder i programmet. Og det videnflow, det skal vi have til at arbejde bedre. Det fungerer nogenlunde mellem læreruddannelsen og forskningen, men det fungerer ikke imellem skoleindsatsen og forskningen på samme måde. Ligesåvel som det heller ikke er sådan strukturelt hele vejen fungerer mellem læreruddannelsen og eftervidereuddannelsen. Og det er de ting, vi skal have arbejdet med. Men jeg er fortrøstningsfuld på, at det skal nok kunne lade sig gøre. Hvor kunne du godt tænke dig, at det her ender? Jeg kunne for det første godt tænke mig, at det ender med, at der er nogle børn, der oplever en anden naturfagsundervisning og bliver mere nysgerrige på naturen og alle de mål, som vi har sat os. Men jeg kunne også godt tænke mig, at vi på en eller anden måde opfinder nogle måder at arbejde sammen på, der gør, at det her med forskning og uddannelse og skole kan hænge bedre sammen. Jeg tror, det vil være et virkelig stærkt aftryk, som NAFA kunne sætte på hele vores samfund i virkeligheden.